So, oder? Ha! Majestic. Oh, shit! Oh! Aura of Hearts fell. Shit, man, det var et bait. All around. Bait has stopped Khan, man. Han var ved Khan. Er han oppe i Khan? Han var ved Khan. Han er oppe i Khan. Vi er flået, Pia, flået. Der er flere af de 100. En der, en der. NOOOOO! Nogen der har set DVD. Og nogen der har set MP9. Bro, I'm here because everyone is screaming. I don't scream, I tell the truth, my friend. You know, I say it in a tone, can you listen? I don't scream, I tell the truth. You all be beautiful. This is one of the places. Okay, good info. Yeah. Thank you, thank you. Too much game sense and too much experience, too much experience. Enemy team try hard, bitches. Kan du ikke finde de våben, eller? Hvorfor tog jeg ikke bare den første AK og så? Hvorfor fanden skulle jeg ligesom, der var et skin? For helvede, jeg er så 12 år. Det er faktisk lækker nok, det der, Carsten. Flyv. Der er en dernede. Oh shit, der er en, der boostet. De er nede. Der er brændt. Ja. Der var en fucking smart, man. Sådan en frikadelle. It's big. Ja. Drop mig M4, Carsten. Hvad så? Det er lidt, du troede at droppe noget andet, eller hvad? Nej, jeg elsker godt. Det var bare lige det der. What the fuck is this? Stop. I'm a little sexual. Schrödinger's terrorist. Did you just say Orgy? Jesus was Alpha Satan. Come on, I want that sleepy dude. This was Alpha Satan. That's a guy of Tetris, man. Also, kinda outside on site now. The last guy was jungle. Careful, CT. Careful, CT. Det ved. Selvfølgelig er det ved. Hvor er det ellers sjov, når jeg planter? Tror du, det er for sjov, jeg planter? Ah, tror du, det er lige, det var? Tror du, det er for sjov, jeg planter? Jeg glimmer! De er inde. Ah, men det er jo ikke færdere to mod en, mand. Jeg dækkede ham. Jeg gav ham forkert information. Jeg kan ikke høre ham. Wow! Det er jo den diffuser, mand. Ja, han er gang om. Han er fucking han spiller sikkert Minecraft for sjov. Au, for sjov! Han spiller sikkert Minecraft for sjov. Og ude der. Åh! Hvad sagde du? Ja, baby! Dirty Harry! We know about the environment. Åh, hvor lækkert. Stadigvæk en lækker rund. B! Pis! Nej! Han er inde i pop, inde i pop. Godt fuse. Åh! Skyttet også. Aaaaaah! Du fucking Cyber Ninja, der fucking bare skal komme og hjælpe mig! Hvad er det? Hvad er det med at få clan tag på? Åh ja! Går du ind i settings, ikke? Og der? Og så går du ind under team, som er ledende under audio. Så er der noget, der står Steam Group Clan Tag. Jeg har fået! Under den, så står der normalt No Team Tag. Den trykker du så på. Ej! Nej! Hvorfor? Gorm skal bare bruge lyd, som en gal er. Og man lurer ikke. Jamen, den anden kan godt være lav. Nej. Jeg tror ikke på. Den store. Kast mig en auto. Jeg har ikke penge til en auto. Det er nu bare.